Ja, velkommen til vores forretningspræsentation omkring, hvordan Gymnast-forretningen virker. Det her det er del 2 af vores præsentation, og hvis I har set del 1, som også er i galleriet, så ønsker jeg velkommen her. Mit navn er Lars Lønge. Jeg sidder i Denver, Colorado, USA, og det her er en præsentation af en virksomhed, som startede i Orlando, Florida, og som er 5 år gammel, og som har taget verden med storm, specielt de sidste 6-7 måneder. Og det har de simpelthen gjort ved at introducere et produkt, som vi talte om i første del, som hedder Instantly Ageless, som har ledt ind til at få en bevågenhed omkring stamcelleteknologi og en hel serie af produkter, som har en foryngelsesproces på os alle sammen, og som har fået fodfæste over hele verden, og som er først og fremmest startet i Asien, og siden fik det fodfæste her for ikke særlig længe siden, nogle få måneder siden her i USA, og det er så sprunget til Europa, og også til Danmark, hvor det går vældig, vældig godt. Og det er altså virkelig big business, som vi siger herovre. Alt er jo lidt stort i USA, men det er også stort i Europa, og også stort i Danmark allerede. Det har været i Danmark i nogle få måneder, og Instantly Ageless blev først frigivet her for ja, omkring 6-7 uger siden, og det har taget det danske marked som en steppebrand. Og over hele verden, der er virksomheden i dag rangeret som nummer 1 i momentum vækst. Hvad betyder det? Ja, det betyder, at vækstraten i firmaet er ganske fænomenal. Og når man kigger på store virksomheder som Apple, Google, Samsung og så videre, så er vi jo en peanut i størrelse og i markedet i forhold til dem. Vi er kun 5 år gamle, men vi er ikke så små endda, fordi der kommer år om måneden i øjeblikket. Det er altså ikke kunder, det er distributører. Og jeg kan vælge, i 23 år, som jeg har været i den her industri, har jeg aldrig set noget lignende. Jeg var i en anti-aging, et anti-aging firma for nogle år siden, hvor jeg var i 12 år, og hvor jeg havde en substantiel organisation og var med i en international ekspansionsfase i det her firma, og de voksede til omkring 25 milliarder i omsætning, og vores virksomhed er i forhold til den, og den ældre virksomhed, der er over 30 år gammel for at have vokset sig så store, som de er i dag, der kan jeg fortælle jer, at vores virksomhed i dag omsætter for omkring en vel over en halv milliard kroner om måneden, 80 millioner dollar, det kan I jo så gange med et godt syvtal, og så har I cirka tallet. Og hvis vi kigger på nogle af vækstraterne, fordi det er jo det, vi kigger lidt på, når vi snakker forretning, så kan I se her, at der er et eksempel på nogle lande her i USA, har vi 586% vækst over sidste år, og i UK, altså England, er der næsten 1500% vækst. Og det er altså tal, som uvildige organisationer går ind og kigger på virksomheden, som er ekspanderet til 117 lande. Der står 107 her, men det er faktisk 117 lande i dag. Så er vi faktisk fået en rangering af uvildige organisationer som Business for Home her i USA, som er den største portal for direct selling, som nummer 1 i verden, det største vækstmoment af nogle virksomheder i verden. Og det illustrerer jo en verdensbølge, en trend, et fænomen, som man kan vælge at tage del i, eller man kan bare se, køre ud af perronen, uden en selv er på toget. Og det er jo selvfølgelig et valg. Sådan en forretning som det her er ikke rigtigt for alle mennesker, men for dem, der kan se muligheden, for dem, der vil på toget, så kan jeg fortælle jer, så kører toget nu. Og det er meget let, ligesom når man kigger på en bølge, at der er sådan et momentpunkt, hvor man har en flad vækstrate, og så lige pludselig så går tingene viralt, og det ser man altså over sociale platforme, det ser man over Instagram, Facebook osv., at når noget bliver populært, så tager det fart. Man kan jo spørge sig selv, hvad er det, der gør, at en Apple phone eller en Samsung phone er at de to mærker, der måske kører stærkt i forhold til så mange andre mobiltelefoner rundt omkring i verden. Jamen, det er jo fordi, der er bygget et brand og en kultur og en funktionalitet omkring tingene,
Og jeg kan igen spørge, det er sådan et lidt sjovt spørgsmål, hvad er forskellen på en Apple og en Samsung? Jamen, en Samsung her i USA er en mobiltelefon. De bygger af mere end bare et produkt. Det er simpelthen livsstil. Og det er vigtigt at få med, når man kigger på forretningen, fordi forretningen bliver ikke bygget op, hvor meget vi bare kan sælge af for eksempel indstillingsliste. Det er, hvor meget vi kan få impact på at ændre folks liv i relation til, hvordan de føler sig, og hvordan de ser ud, og hvordan de har det med sig selv, balance i kroppen. Og vi siger også i den her industri, som er faktisk selv, at der er en god, hvor i, at det er en industri af personlig udvikling ind i et produktkoncept. Men det er ikke at få ned af produktkonceptet. Jeg kan fortælle jer, det rykker, det beviser sig selv, og som vi jo typisk siger, you wouldn't show it to your friends if it didn't work, så jeres venner ville jo ikke dele det med, hvis det er altså sådan, at det bekræfter sig selv derude. Stifterne Randy Ray og Wendy Lewis har en helt unik historie. Jeg vil ikke gå så meget ind på deres baggrund andet end at sige, at Randy Ray kom fra meget fattige kår, og som en ung mand fik han et scholarship og en uddannelse, hvilket I vil se, hvis I ser historien om de her mennesker, ikke var tiltænkt ham. Han gik faktisk rundt i bar til at spise mudderkage, og det lyder temmelig, hvad skal man sige, det er noget, vi ikke rigtig kan forholde os til i Danmark. Men han kom igennem systemet, han udviklede et computersystem, som han senere solgte til NASA, og allerede i hans yngre ungdom, efter at han var uddannet, blev han faktisk mange millionær på at sælge det her software. Og det gav dem muligheder for os som et par at investere i industri og investere i forskellige virksomheder, hvor de har haft tre virksomheder, som alle sammen har haft omsætning over 100 millioner dollar. Og det er jo substantielt, men det har givet dem baggrunden for at vide, hvordan sådan en virksomhed skal sættes sammen. Og i dag er vi som sagt i mere end 100 lande, 117 lande for at være helt nøjagtig. Vi har 35 hele kontorer rundt omkring, som supporterer de 100.000 af forhandlere, der er rundt omkring i verden. Men det, der er interessant, er jo selvfølgelig, hvad kan jeg gøre med det her? Hvad kan jeg gøre siden hjemme i lille Danmark? Og jeg er sådan lidt ligeglad med, hvad der sker ude i den store verden. Det er jo selvfølgelig godt at høre, hvad der sker, men hvad kan jeg gøre? Well, der er mange måder at bygge vores næstforhold, man skal huske, og det er, at man skal finde en model, som ens team er med. Det er ikke et spørgsmål om at detailforhandle sig til rigdom her. Det kan man ikke rigtig i det her koncept. Man kan lave en god skilling, men man kan ikke detailforhandle sig. Det er et spørgsmål om at få det, vi kalder leverage, altså få en indflydelse på, at mange mennesker deler det her nøjagtigt, som hvis I ville betalt for at få nye venner på Facebook, så virker det lidt på samme måde. I har en flok venner, og de har en flok venner, og de har en flok venner. Tænk, hvis I ville betalt bare 10 øre på jeres venners venner, og deres venner, og deres venner. Det er lidt sådan principperne, de foregår i den her forretning. Men de fire hovedområder, lad os kort lige tage dem. Der er selvfølgelig familien og fra naboen over til en grillaften, og så vise dem, hvad det gør. Og de fleste bliver forbavset og vil gerne høre mere. Og hvis de ikke vil være med i retningen, så vil de typisk prøve produktet. Og det er jo selvfølgelig et sted at starte, og man kan jo dele produktet på arbejdspladsen, man kan dele det med i klubben, eller hvor man nu befinder sig. Man kan tage det med på ferie. Det er ligegyldigt, hvem man møder. Så kan man give dem en oplevelse, uden man skal ud og sælge produktet. Vi sælger ikke noget som helst her. Vi deler faktisk kun oplevelsen, og så finder folk selv ud af, om de vil have det eller ej. Og det er den bedste måde at få folk til at se deres egne muligheder med produktet. Men der er også dem, som ser detailvolumen, ser hvordan og hvorledes de kan få en forretning ved at sælge produktet. Der er der selvfølgelig saloner og spas og hoteller og alverdens ting og sager, hvor folk sælger det professionelt og har en vældig givetig detaljavance. Og så er der selvfølgelig online og sociale medier. Der er nogen, som slet ikke vil ud og sætte afslutning. De sidder
sidder bare med cola og chips og kigger på en lang og vil gerne have noget forretning, der kan køre over Facebook og Instagram og så videre. Og der er der en fænomenal mulighed, fordi vi kan demonstrere produktet, som I selv har set på videoen, på omkring 90 sekunder. Og så spørger folk, hvor får jeg det? Her er linket, og så har du en forretning. Og så er der selvfølgelig dem af os, som gerne vil bygge en professionel organisation. Og det er ikke, og når jeg siger professionel, det her er ikke en hjemmebiksforretning, hvis man tager det på det niveau. Jeg er 100% fuldtids på det her. Det har været i 23 år. Og jeg kan fortælle jer, der er langt flere penge i det, end jeg har set i noget job, og det er ligegyldigt, hvem I er direktør for, eller hvad I forestiller jer, I skal matche en indtjening med. Hvis man har et job, så bliver man tid for penge, tænker man linjer. Og det at bytte tid for penge, eller vare for penge, er ikke det samme som at sætte et fænomen i gang, som forplanter sig igennem menneskers aktivitet, led efter led efter led. Hvilket betyder, at hvis I tager på ferie på et eller andet tidspunkt, efter I har bygget en organisation, så bliver forbruget ved med at være der, og pengestrømmen bliver ved med at skimme op til jer. Og det betyder, at man får altså det, som vi kalder passive income, eller residual income, som vi siger her i USA. Det er altså en vedvarende indkomst, hvor man kun gør arbejdet én gang, og så bliver man ved med at blive betalt. Men tag ikke fejl. Det kommer ikke arbejde seriøst i nogle måneder, og når man arbejder seriøst og får opbygget en organisation og aktionsprincip, som vi kalder det, så bliver det, den her duplikation ved med at køre. Og det, der nok er sværest i den her forretning, det er at holde kreativiteten nede. Det er at stoppe, at man begynder at tænke lineært. Hvordan kan jeg gøre det her? Hvordan kan jeg konkurrere med naboen og alle mine meddistributører? Hvordan kan jeg gøre det bedre end dem? Og det er ikke det, det drejer sig om. Det drejer sig om, det er at finde en simpel model, og så duplikerer processen, og derved får en stor organisation, som vil betale jer langt, langt ud i fremtiden. Men hvordan bliver vi så betalt? Ja, det gør vi jo med 6 forskellige indkomstmuligheder. Der er detailindtjening, det er jo nemt at man køber en vare, man sælger en vare, der er en avance. Og så er der noget, der hedder anskaffelsesbonus. Så er der noget, der hedder teamkommissioner, så er der lederbonusser, som har et match. Det kommer jeg tilbage til. Og så er der kundeanskaffelsesincitamenter, og så er der, når man når op på toplederniveau, en, kan man sige, begrebet overskudsdeling er det ikke rigtigt. Det er omsætningsdeling af hele verdens omsætning, som firmaet stiller til rådighed for, eller giver os mulighed for at tage ind i. Lad os tale lidt om detailindtjening. Det er jo nemt at forstå, at man køber til en pris, som man selv køber til en pris, så jeg kan fortælle jer, uden jeg skal gå ind i nøjagtige tal, så er der nogle fabelagtige avancer i forhold til hvad der starter vi. Altså omkring 30%, der går op til 45-50%, hvilket er en hel profitavance på at sælge detaljer. Det er vel at mærke, hvis man gør det igennem sin online shop, som man får virksomheden ved at være med. Men man kan også købe for eksempel en Instantly Ageless box, og så kan man dele den op. Og vi har så lavet et salgskoncept med en platform i Danmark, som I får adgang til, hvor vi ikke nok med har en masse mediekontakter, blogger og forskellige mennesker, som går ud og markedsfører for os. Vi har et system, hvor I vi rent logistikmæssigt kan få en avance på at dele sådan en boks op og sælge dem i enkeltampuller med over 200% detailavance, og det er jo ikke helt så uinteressant. Men når vi er færdige med detailavancen, så ligger der jo alle de andre. Dem, der har noget sustainability, altså langvarighed og vedvarende. Hvad skal man sige, indkomst. Omsætningsbonus eller anskaffelsesbonusen, den er en relation eller en kommission, som kommer i relation til dem, som tegner som distributører, altså ikke bare kunder, men som distributører, og de køber så en produktpakke, og produktpakkerne ligger fra omkring 150 euro og op til, som I kan se, 185 euro. Der er en på 1342 euro, men den bruger vi ikke rigtigt, fordi det er sådan en lagerførende mere for detailsalg, og det er ikke en, vi rigtig arbejder med. Men dem, som vi
virkelig arbejder med, det er entrébilletten, som vi kalder den. Det er 150 øre, hvor man altså får produkt for hele beløbet. Selve forretningen koster omkring 21 euro, og for den får man en platform, man får en webshop, man får backoffice, hvor man kan køre hele sin logistik og sin træning og information og alverdens ting og sager. Så man får fuldstændig en virksomhed for 21 euro, og så køber man så en produktpakke, som kan lide en vis portion af de her kommissioner op, for man skal jo have noget produkt for at kan sælge produkt. Man kan deltage i forretningen bare for de 21 dollar eller 21 euro, men der er forskellige incitamentniveauer for at få folk til at have nogle prøver til at kunne demonstrere produktet, og de forskellige niveauer, de giver altså også adgang til højere kommissioner. Jo mere commitment man har, jo forpligtelse man har ind i virksomheden, jo bedre betaler virksomheden også en tilbage. Alt det her er noget, som vi går igennem i detaljer i en anden præsentation, en træning, når man først kommer ind i forretningen. Vi har så det, som virkelig betaler os langsigtet. Det er jo så 10 kommissioner først og fremmest. Og den måde, det fungerer på, er, at vi arbejder virkelig som teams. Hvis I har en forretning, og husk, det her har intet med pyramide eller noget i den retning at gøre. Det her er en distributionsform i netværk, i en netværksstruktur. Der er ikke mere pyramide end det her, når McDonald's går ud, McDonald's Danmark, og sætter restauranter op. Og hver restaurant har så et antal kunder, og de kunder kommer ind og køber burger og cola og hvad de køber. Og en vis procentdel af det skimmer op til firmaet McDonald's, skimmer op til virksomheden i USA, som ejer licenserne, og samme måde og samme princip fungerer. I kan tage det med restauranter, I kan tage det med, I kan tage det med alverdens anden virksomhed, som I vil sammenligne det med. På samme måde så har I en virksomhed, og I er toppen af jeres organisation. I går så ud om illustreret her og sætter personer op indledningsvis, og når I tager en tredje og en fjerde, så sætter I dem nedenunder de første to. Og de gør det samme og sætter dem nedenunder deres første to. Og sådan bygger man sammen et team hele vejen til Kina, for den sags skyld. Og det er ligegyldigt, hvor langt ned det går, så tæller den volumen op i en kvalifikation til noget, der hedder cycles. Og de her cycles, jeg vil ikke gå ind på helt nøjagtigt detaljen om, hvordan det virker. Men hver gang man balancerer de her to organisationer med volumen, som altså er omsætning af solgte produkter til både kunder og distributører og forbrugere og alverdens, så udbetaler det altså cycle-kommissioner, og de kan gå helt op til et loft på 26.250 dollar om ugen. Det er jo en gevaldig sum, det kan man godt leve lidt af, hvis man kniver sig lidt sammen. En joke, for det er et meget stort tal, og det er måske lidt svært at forholde sig til, men jeg kan fortælle jer, at der er tusindvis af omkring i verden, som allerede tjener og maksimerer den her kunde, og det er jo ikke så uefter en dag. Nu sidder I måske og tænker lidt på, jamen, hvordan kan sådan en blive så stor, altså hvordan kan kommissionerne blive så stort? Jeg kender ikke så mange mennesker, lad mig prøve at illustrere en lille smule om, hvordan og hvorledes det virker, for eksempel på sociale medier, fordi det her er en model, som betaler lidt ligesom hvis det var, som jeg har sagt før, I blev betalt. Lad os sige 10 øre for hver ven, I fik på Facebook, og så fik I også 10 øre for deres venner, og igen deres venner og deres venner. Og lad os prøve at tage en illustration her. Lad os bare forestille os, at vi er på Facebook, og man har i gennemsnit 200 venner på Facebook, det er endda lidt lavt sat, og hvad det betyder er, at du inviterer 200 venner på tekst eller på sociale netværk, altså i det her tilfælde Facebook, lad os sige 10% af dem er interesseret i at prøve det her. Du har nu 20 kunder, som prøver produktet. De 20 kunder laver den samme model og sender ud til 200 venner, og det er altså 4.000 invitationer, du lige har gjort. 10% prøver det her, du har nu 400 kunder på næste niveau. Det er plus de 20, du har, så det er 420. 420 mennesker sender 200 invitationer ud. Det er nu 80.000 invitationer, der ryger ud. Jeg ved ikke, om I kan se den progressive vækst her. Den eksponentielle faktor er enorm.
Og nu køber 10% en prøve eller køber lidt produkt, det er 8.420. Nu gør vi det bare en gang mere. Det er fire niveauer, og I rammer 168.000 mennesker på den her måde. Det er sådan Mark Zuckerberg, som kom op med, med Facebook, og tre af hans venner, der var 12, der var inviteret til hans første introduktionsmøde, da han ville lave Facebook til en forretning. Tre af hans venner mødte op, og de er alle sammen multibilliardærer i dag. Og de er multibilliardærer, fordi der er 1,3 milliarder mennesker på Facebook i dag. På nøjagtigt det samme princip, som vi introducerer det her produkt på. Og det er den måde, det foregår på. Så forestil jer, at det går fuldstændig uden, at I ved, hvem jeres venner kender, og hvem deres venner kender, og hvem deres venner kender. Og det er den måde, det bliver virkelig, virkelig stort, uden at I egentlig har indflydelse på, hvor det går hen. Når man så bygger den her forretning, og den vokser, så kommer man op i indtjeningskvalifikationsniveauer. Vi kalder dem pin level, der er recognition niveauer, altså anerkendelsesniveauer. Og der er der sådan en skala, som går op. Jeg vil ikke gå så meget ind i detaljerne, fordi det er en større træning eller en større information om, hvordan det hele nøjagtigt virker. Men jeg vil prøve at gøre det simpelt, fordi vi har en anden bonus, som udover at man får betaling for ens teams volumen, så får man også betaling for de mennesker, man selv introducerer. Og så igen de mennesker, de introducerer og de introducerer osv. Med andre ord, hvis jeg sidder her i toppen af min egen virksomhed, ikke af organisationen, for det gør jeg langt fra, men I sidder også i toppen af jeres virksomhed, og I introducerer for eksempel tre mennesker, som her, og de går ud og introducerer nogle mennesker, og så videre og så videre, så ganske sparsomligt eller konservativt illustreret her, så vil jeg tjene 20% i matching bonus af, hvad mine tre personlige mennesker kommer til at tjene i hele deres livstid i virksomheden. Så hvis mine tre personer tjener i gennemsnit 10.000 kroner om måneden, så vil jeg tjene 2.000 kroner, bare fordi jeg har introduceret dem i match, altså det kommer ikke ud af deres kommission, men i match af, hvad de tjener. Og jeg får 15% af alle de mennesker, som de har introduceret. Og jeg får tjene helt op til 7 niveauer ned. Hvis I begynder at kigge på den progressive vækst, den eksponentielle faktor her, så er den vanvittig. Og den måde, som jeg illustrerer det på, og det kan I jo så prøve at tjekke. Hvis I har en øre, og I tager og dobler den hver dag i 30 dage. Altså den første dag har I en øre, den dag 2, der har I 2 øre. Dag 3, der har I 4 øre, så 8 øre, så 16 øre, så 32 øre og så videre. Forestil jer, hvor mange penge I har på den 30. dag. Vil I have svaret? 5,2 millioner kroner. 5,2 millioner kroner. Men husk, den sidste dobling, den er altså 2,5 millioner kroner værd. Og doblingen før det er 1,2 millioner kroner værd. Så det har noget at gøre med, hvordan man ser det lineært i starten. Og så pludselig så går det altså vertikalt, altså lodret op. Og så bliver fordoblingerne meget, meget store, og det er altså den eksponentielle faktor, der kigger ind. Og det er det, der er princippet i, hvor mange penge I kommer til at tjene. Og det er utrolig vigtigt at forstå det her. For mange mennesker starter i forretningen, så får I 5 mennesker ind, og det giver ikke rigtig noget kasse, som I siger. Og så giver de op. Jeg kan love jer, I kan ikke fejle i den her forretning. I kan kun give op. Og grunden til, at jeg siger det, er jo fordi tusindvis af mennesker forstår at køre igennem, til det begynder at give afkast. Det er lidt ligesom, hvis I er en aktie, eller I går ind, og I ser en forretning starte i det små, og så lige pludselig, jamen så begynder den at forplante sig, og folk begynder at tale om det, og virksomheden går i moment, og derved så begynder den store omsætning og det store afkast at give på det. Og det er sådan forretningen den virker. Men vi har også kundeanskaffelsesincitamenter, for det drejer sig jo om, ikke bare at finde forhandlere, det drejer sig først og fremmest om at finde brugere og finde kunder. Og der har vi et program, og det program, det drejer sig om at få folk til at være foretrukne kunder, som vi kalder dem. Og de foretrukne kunder, de har, som I vil kunne se i vores galleri, en model, hvor vi siger, get to and it's paid for you. Og det betyder, find to kunder,
som bliver registreret som kunder, som køber regulært kunder eller produkt hver måned, så får I noget gratis produkt, og så får I også en finder's fee eller en kontaktkommission på det. Og det er altså vores affiliate-program, så man behøver ikke nødvendigvis være inde i alt det her omkring network marketing. Man kan bare være inde i vores affiliate-program, som er en model, som I kan se længere hen i galleriet. Den hedder altså Get To and It's Free For You. Og, men anskaffelsesincitamentet er, at jo flere kunder man får, forbrugerkunder, jo mere får I bonus. Det vil altså sige, at i stedet for at man nogle gange ser sælgere, når de får større og større omsætning, så går deres procentsats ned, så virker det lige omvendt her. Jo flere kunder I får, og jo mere omsætning I har, jo højere procentsats får I i kommission. Og det er jo et incitament, som er til at følge på. Det er jo ikke et spørgsmål om at holde folk nede, det er simpelthen et spørgsmål om at give dem et ordentligt los, og så betale dem for. Det er jo en god måde og et godt incitament for at komme ud og få startet ens forretning op og komme ud af starthullerne. Det er i hvert fald noget, der motiverer de mennesker, jeg kender, og motiverer mig selv til netop at komme op i niveau, som vi kalder Diamond. Det er altså ikke engang topniveauet, det er lidt mellemlederniveauet, vil jeg sige. Det er lidt mere mellemlederniveauet. Det er begyndelsen til at være topleder i virksomheden. Og når man kommer op på det niveau, så tager virksomheden 3% af hele omsætningen i hele verden, og så deler de den ud i alle dem, der er diamonds og double diamonds og above, som vi siger. Og jeg kan fortælle jer, at den bonuspulje der, den udbetaler for at nå det incitamentniveau, som er diamond, det udbetaler omkring $25,000 i øjeblikket. Og det er jo ikke noget, der bliver udvasket, det er ikke noget, der bliver mindre, fordi diamond bringer jo en enorm organisation og volumen til fadet. Så min prognose på det her er, at selvom der kommer flere diamonds, der skal dele omsætningen, så kommer der altså flere soldater end generaler. Og det betyder, at dem, som er generaler i at bruge det som en anekdote her, jamen deres pulje bliver større og større, fordi massen af de forbrugere, vi får ind, bliver større og større. Men det er altså værd virkelig at gå efter, og når man får sådan en ekstra bonus oven i alt den indtjening, man selv har produceret sammen med sit team på $25,000, det er jo værd at tage med. Der er lidt til pensionen der. Men der er også andre incitamenter, og der er rejser, der er kurser. Vi har folk i Danmark, som har været rundt omkring i verden, på i Bay, i Las Vegas, rundt omkring i Europa og så videre. Der er alle mulige personlige træninger og kurser, der foregår over hele verden. Så kommer der en incitamenttur op til Singapore til deres store convention der. Der kommer det i september. Så kommer der en anden en omkring et university i Europa, som er i Paris i oktober. Og så er der en tur til Orlando, I kan kvalificere for i november, og så som team har vi også planer om at lave en tur her til Colorado, hvor de fleste i Danmarks upline er. Det er ikke bare mig, men også den person, der sidder i min organisation under mig, som faktisk er Danmark i gang. Og derfor så har vi sådan lidt en oprindelseskilde her fra Colorado, og vi vil frygtelig gerne se en masse danskere herover til en super. Det kan måske blive skisæsonen, det kan måske blive efterårssæsonen, der er fabelagtig natur, og det er et fantastisk område at bo i. Jeg skal i hvert fald ikke flytte andre steder hen, og jeg elsker det her. Og jeg ser frem til at se så mange som muligt, som kan kvalificere sig til at komme over og se os. Og alt det her, det er jo selvfølgelig nogle programmer, som vi har sat sammen omkring vores team. Vores team hedder Diamond Dynasty. Det er en del af Diamond Dynasty 300-teamet, som er PT, det hurtigst voksende team i verden. Og det er de, fordi, og det er vi, vil jeg sige, fordi det, der er afgørende for, om du får succes eller forretningen virker for dig, det er ganske enkelt de værktøjer og den træning og det moment, som dit team kan skabe. Hvis du har kreativitet her, men jeg kan fortælle jer, som jeg også illustrerer, duplikationsprocessen er den måde, man får
en passiv indkomst på, og det bliver meget større end en selv. Summen af alle de mennesker, man får ind, som gør det samme som en selv, bliver 100 folk, hvad man kan klare selv. Og det er en vigtig, vigtig faktor, men for at have noget, der kan duplikere sig selv, så bliver man altså nødt til at have et system. Folk kan ikke duplikere jer i en person, i en personlighed, men de kan duplikere et system, og de værktøjer, som er vigtige at have med at gøre, det er dem, som vi stiller til rådighed. Det er træningsseminarer, det er video, det er web, det er live møder, det er værktøjer, som I kan bruge til at demonstrere forretningen. Og det er det, som gør det afgørende, hvad skal man sige, skaber det afgørende skridt for, om vi får succes. Og når vi snakker online, fordi er en forretning, som kører meget online, så har vores team her fra USA og fra Canada udviklet en fantastisk online marketingsystem, som I kan få, og som vil virke på jeres tablets, virke på jeres mobil, virke på online platforme, på sociale medier, og det har en hel masse elementer i sig, som gør det utrolig nemt og plug and play, som vi siger, og adoptere en teknologi, som ser ud som om, I kender alt til det hele og så videre. Jeg kan fortælle jer, at jeg er den største nørd i verden, når det kommer til sociale medier og online teknologi, men jeg kan trykke på knappen, og jeg kan trykke på play, og jeg kan spille en video, og jeg kan gøre de ting, jeg skal gøre med værktøjer, og det gør, at vores forretning er nem at gå til. Igen, det er lidt for meget at gå ind i alle detaljerne, men jeg kan fortælle jer, at det hele det ligger i en cloud, altså en sky, som vi kalder Stormshare. Det er tilgængeligt for alle i vores team, som kan bruge de her værktøjer, adgang til træninger, I har adgang til, til motivation. Vi har noget, som hedder Success Bibliotek af information, som I jeres back office, altså jeres koordinationsplatform, kan gå ind og hente og få alle mulige informationer og få kan man sige en selvuddannelse, men forskellen på det her og så en regulær uddannelse er, at I tjener altså penge, mens I bliver uddannet. Og det er forskellen på vores type forretning og så en karriere, hvor man måske skal gå 3, 4, 5, 6, 10 år i skole, eller på universitetet, eller hvad man nu skal for at få sig et J-O-B, Just Over Broke, job kalder vi det også. Og i vores forretning, ja, der er det lidt anderledes. Der tager vi selv styr om tingene, vi tager selv styr om vores fremtid, vi tager selv styr over indtjening, og vi gør det sammen med et team, vi gør det sammen med erfarne mennesker, og vi gør det sammen med nogen, der har gjort det før, som kan vise os meget. Nej, det er ikke nok.